Jeg skal lige... Hvem der skulle være en lyn? Svær en lyn. Ej. Maestro. Den her sang, den er dedikeret til Tuborg. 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 Du er bare min bedste ven. Jeg kan aldrig få nok af det grønne. Jeg kan godt lide dig, Tuborg. Skål. Jeg troede, jeg skulle finde dig. Tuborg, du er den rene leg. Og jeg elsker Tuborg. Det er i hvert fald. Vi kan også slukke igen.